Velkommen til Teknikguide.dk, som lovede tidligere vil jeg her vise, hvordan man opretter og deler en kalender. Og det er jo lidt, jeg synes, det er lidt oplagt at oprette en kalender her, og ja, vi kalder den simpelthen fredagsbar. Jeg ved ikke, hvorfor det skal handle om druk alt sammen. Den opretter vi lige. Så har vi den her. Og det er så sådan, at når jeg skriver en aftale her, så vælger jeg, hvad for en kalender den skal skrives i. Fredagsbar. Fredagsbar. Og det ved vi, det er 16:30 til 19. Så grunden til, at vi laver den her kalender, det er jo ikke hver fredag, der er fredagsbar. For eksempel er der ikke fredagsbar. Jo, lad os lige sige, der er fredagsbar her. Den skifter jeg så lige ned, så den ligger sig i fredagsbar, hvis man kommer til at skrive den forkert. Og her kan man så skrive ingen fredagsbar i dag, og lægge den ind i fredagsbar-kalenderen og opret. Det her, det er info til alle dem, der skal komme til din fredagsbar, og det vil sige, alternativt kunne du invitere nogle folk til den, eller du kunne dele den med dem, der skal læse den. Det vil sige, de kan så se kalenderen på deres telefoner eller computer, eller hvad de vil. Og det går vi ind og kigger på. Indstillinger for kalender, altså fredagsbar-kalenderen. Og der er der altså to muligheder. Der er den helt klassiske, hvor du deler kalenderen med en anden Gmail-bruger, se alle begivenhederne, og så kan du ovenikøbet bede en inviterende administrator til at kunne foretage ændringer, altså slette eller skrive nye ting ind i. Hvis du laver det sammen med en ven, kunne du skrive vedkommende her og trykke tilføje person. Og som jeg viste før, hvis vi går ind i fredagsbar indstilling for den kalender, så er der også denne her nede, det her iCal-link, kan du sådan set sende på en sms eller som en mail. Og hvis der er en, der har en iPhone og klikker på den der, så bliver vedkommende spurgt, vil du importere, eller vil du abonnere på denne kalender? Og så bare trykke OK, og så vil vedkommende hele tiden blive opdateret på sin smartphone. Det er et genialt lille fif, hvor man ikke behøver at gøre mere ud af det. Så det er de her kalenderfeeds, det er meget, meget, meget smart. Altså de her ICS, iCal feed-adresser her. Så jeg viser lige endnu en gang. Du har en kalender. Det er fredagsbar. Den vil du gerne dele. Nej, det vil du ikke. Du går ind i kalenderoplysninger her, og hernede har du så den her privat webadresse. På den måde så er det lige til. Tryk iCal, og så tager du simpelthen det her link, og det mailer du eller sms'er til for eksempel en iPhone-bruger, som klikker på den. Vedkommende skal bare trykke abonner, og så er I sådan set i gang med deling. Jeg har delt min egen kalender, således at vedkommende kan skrive, og vi kan skrive hinandens kalender. Og det er altså en fin nok ting. Altså jeg kan fx lige sætte mig selv på her, til at have skriveret på den her kalender her. Jeg vil gerne kunne foretage ændringer af begivenheder. Og værsgo. Og nu får jeg automatisk en mail her, som siger, at du er blevet inviteret til den her kalender, og så dukker den kalender sådan set op i mit Gmail-system. Det er en simpel måde at gøre det på. Jeg vil lige om lidt i den næste video vise, hvad man gør, når man modtager sådan et ICS-link, så I lige kan se helt præcis, hvad det er, der sker, når man modtager det på sin iPhone. Hvor simpelt det er at abonnere på en kalender.